Så er vi klar til sang nummer 10, og det er jo altså Chili med Ikke Uden Dig. Inden vi begynder at danse til musik, så lad os lige tage nogle enkelte ting lidt langsomt, så vi alle sammen kan være med. Det allerførste, vi lige skal øve, inden vi går i gang med Chilis sang, så det er, at vi lige går frem. Så vi tager det ene ben og sådan ligesom rører, og så går vi videre og støtter og går videre. Og her kan man bare freestyle og bare hygge sig rigtig meget. Her, når vi gør det 4 gange, så tager vi benet ud til siden og skifter og skifter og skifter her. Og så samler vi til, og så gør vi det samme bare baglæns. Så vi går her og går og går. Bam! Her tilbage og her tilbage og ud med foden ud. Og skifte og skifte og stå og ud med armene. Bam! Det gør vi lige en gang til en lille smule hurtigere. Er I med på den? Så vi siger, gå fremad, gå fremad, gå fremad, gå fremad. Og ud med benet og ud med benet og ud med benet. Og samle og tilbage, shh, tilbage, bam, tilbage. Tilbage og ud med benet, og ud med benet, og ud med benet, og samle og arme til sidst. Sådan. Når vi står her med armene, så skal vi videre herfra, og der tager vi først den ene arm ned sådan her, samtidig med at vi lige bukker i knæene 2 gange, og den anden arm ned sådan her, og bukker i knæene 2 gange. Så kører vi hovedet rundt. Det er ret fint, hvis man har ligesom mig sådan en flætning her, eller ligesom Elisabeth har en hestehale, så kan man svinge den puff, hele vejen rundt. Og selvom man ikke har det, så er det altså bare hovedet rundt sådan her. Hovedet rundt. Når man så har taget hovedet rundt, så hopper man ud og laver en cirkel med næsen sådan her. Så det er vigtigt, at man kommer hele vejen ned i knæene, så man laver en stor cirkel, som også går rimelig hurtigt. Men man skal lave den så stor som muligt. Så når vi står her, så siger vi ned med den ene arm, og ned med den anden arm. Og så svinger vi med hovedet, og så hopper vi ud. Og den ene vej her, og den anden vej. Sådan der. Så skal vi dreje rundt. Der tager vi 4 trin, 3, 4, og man må tage arme fuldstændig, som man har lyst til. Bare det 4 skridt med fødderne. Så det gør vi lige igen. 1, 2, 3, 4. Og så peger vi ud. Så gør vi sådan her med armene. Krydser ind, krydser ud, krydser ind. Og næste gang og sidste gang, vi krydser ud, der samler vi også fødderne. Så vi går over til den ene side og tager armene ned. Sådan der. Så vi drejer rundt. 4 skridt nu. 1, 2, 3, 4. Og peger. Og så siger vi ind, ud, ind. Og herover og ned. Så er vi blevet klar til sang nummer 10. Og det er altså Chili, og den hedder Ikke Uden Dig. Og fremad. 3, 4. Og ud, og ud, og ud. Og samle, så skal vi tilbage, tilbage. Tilbage, tilbage. Og ud, ud, og ud, ud. Samle ud med armene. Og ned, ned. Og så skal vi have hovedet. Og så hopper vi ud. 2, 3. Og den anden vej. 4. Drej rundt. Pej. Og så er det ind, ud, ind, ud.